Sag, og velkommen til Skovhuggeren. Nå, vi skal i gang med at have læst noget træflis her engang. Fordi at Pille, manden op, han mangler træflis. Ellers så kan han jo ikke lave nogen træpiller til mig. Det er nu den 6. januar, klokken er 08.19, og det vælter den sne. Nu har det ellers været dejligt frit for sne, og nu gud hjælp mig, om ikke det sneer igen. Nå, det er der ikke noget at gøre ved, men sådan er livet bare. Sådan er livet bare, men vi skal i hvert fald have noget træflis op til ham der træpillemand. Det bliver vi nødt til. Han er jo helt tør. Men paller, det har han deroppe af. Fordi det har vi jo været op med for noget tid siden jo. Så må vi jo gå op med det her jo. Nå, hvad skal vi ellers lave i dag? Vi skal have lavet... Vi skal simpelthen op og have gravet de der sten der. Det bliver vi nødt til. Vi skal have gang i den der... maskine deroppe igen. Der laver udvinder noget, hvad hedder det, noget jernmalm ud af de der sten der. Så det skal vi op og prøve. Og så skal vi op og prøve den Volvo der, for jeg fik aldrig prøvet den. Jeg fik kun kørt den derop. Jeg så gået og gjort nogle andre ting klar. Vi skal ned med noget træ til, hvad hedder det, sagmand nede i Sydbog, som laver materialer til, sådan som vi kan få lavet almindelige paller. Og der har jeg gjort klart over, der er, hvad hedder det, traileren, eller den vi har til at læse træ på til vores lastbil, ja, den er klart over. Det er læsset og det hele, så det er del med dejligt. Men nu er det altså lige stenene, vi skal op med. Ikke stenene her, hvad hedder det? Træflis, vi skal op med først og fremmest til pillemandet op. Det bliver altså nødt til. Det bliver vi nødt til, men vi skal jo lige have læsset den her først jo. Det kan vi ikke komme så langt udenom jo i hvert fald. Hvad skal vi ellers? Så skal vi, vi skal have gang i, hvad hedder det, fabrikken deroppe igen, som laver tønder, som laver badekar, og spande, tror jeg nok, det var den også lavet. Var det ikke den der? Jo, det var det. Det var spande, de lavede til os. Så vi kan få gang i, nej, fordelen, mand! Ej, se nu der. Kan vi ikke lige komme ind og få noget af det der? Nej, hvad laver vi nu der? Sådan der, vi lige får den der vippe lidt ned. Sådan er det, når man ikke lige får kommet ind under der. Men det er bare lige for at vise, at det kan altså godt gå galt, når man sidder her og laver sådan noget her. Nå, men den er forhåbentlig snart ved at være fuld, så vi kan komme afsted med den der. Det tænker jeg i hvert fald. Jeg tænker, vi kan lige så godt sørge for at få taget et helt læs med derop. Det ville jo være dumt andet. Nu når vi har så meget dejligt træflis herinde jo. Hvis ellers jeg kan ramme den her jo, det er jo det, der ligesom er det vigtigste. Sådan der, den er ved at være der, tror jeg snart. Den ikke, vi skal nok lige have lidt mere måske. Glemte jeg at tælle, hvor mange gange jeg kørte op i nu, så kunne jeg jo bare tage jo. Men det gik, vi fik det op, det der lige landede ned under der. Så det var dejligt. Så kan der ikke være mere. Så må vi lige køre ind og få læset resten af det inden gang. Sådan, mand. Nej, hvor er det vildt. Prøv at se, du snif nu, mand. Altså. Af med det der. Sådan der. Så kan vi lige trille ham her ind på plads igen. Jeg ved ikke om... det kunne egentlig være, at vi skulle lige... Skulle vi lige trille om og se, om der er noget træflis, vi kan fjerne det omfra. Fordi nu har fabrikken jo kørt lidt, jo. Så kan det godt være, lige komme lidt træflis, tænker jeg lidt. Tænker, vi kunne egentlig godt lige tage og fjerne det med det samme. Det tænker jeg lidt. Ja, der ligger lige en strive der. Nå, nu lige er den der ned engang. Der var lige lidt for langt. Og kan vi lige tage den her. Der var den der. Jeg tror, vi fik det hele. Lige ved, hvor vi rammer det om. Gør vi ikke? Jo, vi fik det hele. Mega dejligt. Så smider vi delen med det her ned, og det kan vi smide over i den anden side over, tænker jeg lidt. Så ved vi, at det er det, vi sidst har kørt ind i hvert fald. Og så er det ikke det, vi skal tage først. Vil det ikke være en god idé, så kan vi smide det over i den anden side her. Lige med på, og sådan der. Og af med det der. Bummelummelum. Sådan der, mand. Ej, ikke så meget. Og ikke så meget. Ja, ved du hvad, vi kunne egentlig, vi lader bare ham her stå herinde, tror jeg. Det vil være det smarteste, fordi at vi skal egentlig bruge den, når vi kommer ned med noget sten jo.
sådan der. Vi får stoppet den der og lige slukket noget lys. Og så skal vi jo bruge den, når vi skal læse sten op i den derovre, fordi stenene kommer jeg altså bare til at læse af på jorden. Jeg kan jo ikke bakke op med det, med min trailer fra traktoren derovre. Fordi jeg har jo ikke den rampe mere, jo. Men nu har vi jo gummigeden, jo, så går det jo okay, tænker jeg. Nå, vi skal ind i vores lastervogn her, og så skal vi dele med afsted op til Trappelmanden med det her. Nej, vi fik ikke det hele med. Nå, det er der ikke noget at gøre med. Der ligger lidt på jorden, det må vi tage på et senere tidspunkt. Sådan der, så skal vi lige have trukket den op en gang. Og så er det bare derudad. Bum, er jeg stiger afsted, vi kan godt køre. Så er der en der. Ej, ja altså. Nå, ja, sådan er det jo. Jeg har gjort klar med den der også, som vi skal have læsset. Med lidt, den skal have lidt, hvad hedder det der metal derovre. Og så skal vi have nogle lange planker med også nemlig. Når vi skal ned med nogle varer til ham der, der laver de der tynder og badekar og sådan nogle ting. Det bliver vi nødt til. Vi skal til højre. Og den der. Og det kan godt være, at vi lige skulle tænde noget lys på den her. Og den der. Ja, altså noget mørkt i vejret der. Nej, hvor jeg bare glæder mig til det en dag. Gå hen og bliver dejlig, dejlig forår, men der er nok lige lidt tid endnu. Nå, vi har 23.000 liter træflis. Med ned til pillemand, så det er dejligt. Det er mega. Jeg har stadigvæk ikke hørt noget fra ham der. Eller hvad hedder det ikke fra ham, men fra de der politifolk der. Det har jeg altså ikke, og jeg tænker lidt på, om jeg selv skulle køre ind og snakke med dem, eller skal jeg bare vente på, at ja, det ved jeg ikke helt. Men de sagde jo, de ville give mig besked nemlig. Så må jeg nok hellere bare vente på det, det tænker jeg lidt i hvert fald. Men jeg har også overvejet lidt, at den der, jeg har tænkt meget over den der Libergrams hit op, altså. Han har jo fuldstændig splittet den ad, og der manglede der noget til den dag, det, hvad jeg kunne se derop den dag der, hvor jeg var deroppe. Det er jo ved at være lang tid siden, jo. Og det var flot det der, jeg skulle ligesom have været drejet til højre, ikke også? Altså. Nå, må vi køre den her vej. Så tager vi bare en omvej. Det betyder ikke noget. Nu har skovhånden gjort jo også masser af tid nu. Nå. Jamen, det var det med den der Libergravmaskine deroppe, og ja, jeg håber, jeg kan få noget erstatning for den. Det ville jo ligesom være rart, jo. Altså. Det ville jo ligesom være rart, men det kræver jo ligesom, at politiet de lige finder ud af først og fremmest, kan man sige. Sig mig i gang, står der. Ej, jeg tror, der står Palle til mig derinde. Fordelen, mand da. Stod der ikke Palle? Jo, gud hjælp mig, om ikke der står tre Palle til mig derinde, kan jeg sige. Nej, der står også noget træflis. Hold nu fast, mand. Nå. Ja, det må vi. Det ved jeg ikke lige, hvornår vi får hentet det. Men vi skal jo. Ja, det kunne egentlig være, at vi kunne få det med hjem på. Der kommer ikke nogen. Vi skal jo ned med træ til fabrikken den jo. Så kunne det egentlig godt være, at vi lige skulle tage det med hjem. Så må vi jo bare sætte det på den samme der, som vi kører med træ. Der kan også sagtens stå tre paller på den. Det skal der kunne. Det skal der simpelthen kunne i hvert fald. Altså, så den her lastbil, der også stod deroppe, og der stod også en gravemaskine og en, det er jo ikke lige en model, jeg har set før, synes jeg. Nå, jeg må nok bare lade det være ude i uvisse, indtil jeg finder ud af noget, eller hører fra ham der politimanden af nu. Det går ikke, jeg selv finder det op af. Det bliver nok, det går nok ballade ud over. Jeg må ikke gå derop nemlig til. Nå, vi skal have læst noget af det her. Og nu vil vi lige køre den her vej rundt her, sådan her. Er det ikke den nemmeste vej, tænker jeg lidt. Så skal vi lige dreje den der ind i gang. Containerne er helt derovre, så det er jo fint nok, det der. Skal jeg lige se, hvor har vi den anden, vi har den der. Hvis vi lige bakker over sådan der. Bum, så får vi lige åbnet den der. Sådan, det er så godt, det hele automatisk, at man ikke skal ud og åbne alt muligt. Nå, han får nogle træpiller, så det er dejligt. Eller ikke træpiller, men træflis. Så det er lækkert. Og vi var oppe og hente, hvad der var. Og der er ikke mere, nej. Mega godt. Og der var jo faktisk 6 pallehop, jo. Det var delt med dejligt. Nå, er den ved at være færdig? Det er den der faktisk. Så kan den der godt gå ned. Så lukker du vel også lågerne på et tidspunkt derude, gør den ikke?
Oj. Ligesom den plejer. Jamen, nu er der jo kun én vej tilbage. Det er simpelthen, at vi skal til venstre her. Der kommer ikke nogen der, vel? Nej. Og så er det hjem på vores dejlige savværk igen. Og så skal vi bytte op på den her, sammen med den der, så vi kan få vores stammer på lastbilen. Men vi ses hjemme på savværket. I dejlig tur. I forfærdeligt snevejr. Nå, vi er hjemme, så det er dejligt. Vi skal lige overlæse den her container engang. Den bliver vi nødt til. Det bliver vi simpelthen nødt. Og hele det der bo over de der togskinner der. Nå. Den her skal vi lige have. Den kan vi kaste af herovre, tror jeg. Og den der. Og det der træflings, vi glemte før. Den er tabt, hedder det. Hvor har vi stolpen? Den har vi forhåbentlig lige der, kan jeg se. Sådan der. Vi skal lige have bakket tilbage her. Jeg får lige lidt derovre, sådan der. Så rammer vi ikke den næste op. Hvor langt er vi fra her? Vi er der. Så kan vi godt få den der trykket af, tror jeg. Kan vi ikke? Jo. Mega godt. Vi skal lige en lille smule mere tilbage, tror jeg. Stolpen er væk. Så prøver vi lige, og jeg skal lige se, hvor langt er vi lige der omkring. Sådan der. Af med den. Krogen gider altså ikke lige at trække ind nu, for vi skal jo ligesom over og have noget andet på, som står herovre klar til os. Som står klart herovre. Det bliver delt med godt. I er kommet ned med noget mere træ til ham dernede. Han har ikke haft noget træ i ret lang tid, tror jeg. Ja, det skal jeg ikke lige kunne se. Han er sikkert, at han har sagt noget til mig nu. Nå, vi skal have bakket ind til den dernede. Og det er delt med lækkert. Nu kommer der ikke noget tog der. Vi skal lige være sikkert. Må vi se, om vi kan ramme den anden. Nu skal jeg lige huske, der stod nogle gejler der. Sådan der. Så er det bare lige tilbage her, tænker jeg lidt. Nu skal jeg måske lige tage lidt der også. Sådan der. Bum. Og vi får trukket den der op. Og den er tung, når man kan mærke. Og i, den må knolde. Men den klarer det. Sådan, mand. Den her må vi lige være sikre på, at den er helt inden. Sådan der. Så kører vi delme ned og skal have læse det her. Ej, der er bare til os. Den skal vi også køre på plads. Kan jeg lige se, om der kommer et tog? Det gør der ikke. Det er altså vigtigt, at man lige får kigget der. Når man kommer derindfra i hvert fald. Så Dane, mand. Er sti af stedet i går? Ned til vores ven dernede, som får lavet materialer, så vi kan få produceret paller også, nemlig. Og det er jo vigtigt. Det er jo vigtigt. Nå, men jeg tænker, at jeg kører ned og begynder at læse af, og så ses vi, når jeg er ved at være færdig med at få læset de her lækre 8 meters stammer af. Så hej så længe. Nu er vi ved at være færdig med at få læsset af her, så det er jo dejligt. Og jeg tror også, han kan klare sig rimelig godt det næste stykke tid her i hvert fald. Nu skal vi lige have den sidste dag dernede. Nu skal vi lige have den sidste dag. Nogenlunde på midten der. Sådan der. Upski! Vi sneer stadigvæk. For en skyld med den her over. Sådan der. Skal lige passe på, at man kører det kranet. Man kan huske at og skudt armen lidt ud også. Sådan der. Vi jumper ud. Og ja, det er jo som det skal være. Det er jo bare oppe i den der. Hvor vi lige trykker den der samme gang. Det er fint nok. Den kommer lige rundt den der armegang. Nå, vi skal lige have den ned, og så støttefødderne op. Det kommer lige der. Så er vi delt med ræset hele vejen rundt om herom. Men jeg tænker, at vi måske lige skulle køre den her af her om en gang. Fordi så kan vi lige få kørt de der paller på der, tænker jeg. Det ville være mega smart. Så hvis lige vi stopper der omkring sådan der, så kan vi køre den der om en gang.
Og vi må lige vente til med at slukke den her maskine, indtil han lige har kørt den af. Sådan der. Så jumper jeg ud, og jeg skal ind og snakke med manden her. Så kan vi gå om og køre de der på bagefter. Og lige tage de der to med også der. Det skal vi altså huske. Så vi ses om et øjeblik. Det skal jeg lige om til ham selvfølgelig. Så hej så længe. Så for det, nu har han noget at lege med igen, du. Masser af træ. Det var dejligt, sagde det var. Vi skal lige med at slukke lyset på den. Nå, det går nok. Nå, men vi skal lige... Jeg sagde til ham, jeg tog de der paller med, der var. Både de tre herom, og så skal vi lige have drejet noget sådan der. Og hvad hedder det? Så de der to med... Med hvad hedder det? Trafis i os. Det håber jeg godt, vi kan både stå med den der. Den er jo ikke beregnet til paller, men jeg tror godt, det kan lade sig give sig. Det tror jeg godt, det kan. Lige ned her engang. Sådan, mand. Ja, sådan er det jo. Nå. Men ikke vi kan have to stående ved siden af hinanden. Det tror jeg godt, vi kan. Vi lige have den anden engang. Så kan vi lige gøre sådan der. Men ikke vi kan rykke lidt over i sådan der. Så kan vi altid... vi skal altid skubbe den lidt med det næste ball, vi kommer og får på det engang. Og så er der også de der to trafiser. Det skal nok gå. Og den hvide, det er jo en, der bare skal sælges. Det er jo kløvet træ, som er i kassen. Jeg har aldrig set det sådan komme i kasse før, men det er nok noget nyt. Jeg har aldrig set det før, men sådan har jeg altid gjort hernede. Og det kan jo godt være, at der er nogen, der godt kan lide det. Det kan vi lige have den der der omkring, tror jeg. Sådan, kan vi lige skubbe den der over engang. Har vi den der helt inde? Det har vi faktisk. Er den ikke... det er fint nok, det der. Det betyder ikke noget. Så skal vi lige have den sidste med her, og så skal vi om at have de der to med trafis også. Sådan, mand. Det er lige folk, der tog tre ved siden af den anden, tror jeg. Men nu sætter vi dem bare sådan her. Det må være fint. Det var den der. Og lidt tilbage, den kan vi lige sætte ind. Sådan der. Det er altså en meget truk, den her manitune der. Det må man altså sige. Nå, vi skal lige have de der to med der. Skal vi lige passe på, at vi ikke kører for langt ind, fordi så rammer vi container med de der gafler der. Det duer altså ikke. Det giver en farlig masse larm lige her. Det siger doing, når man kører ind. Der har jeg prøvet engang. Nøj, hvor er det larmet. Det der synes jeg ikke, der er nogen grund til, vi gør. Så. Nu er den der tilbage. Det er en godt, det her. Nå, det er fint nok, så fik vi jo lige dem her med hjem også. Åh, hvor godt. Ja. Og så den sidste der. Og stop. Og ikke noget med et bruge. Den sad lidt fast i... Ja, det var ikke palkeaftenen, fordi den er ikke kommet igennem i hvert fald. Det kunne være, man skulle investere i sådan en gaffeltruk her på et tidspunkt. Det har jeg snakket om før. Men nu har jeg jo fået bygget mig et ordentligt lager derhjemme, så... det kunne jo godt være, at man skulle prøve det. Jeg ved det ikke helt. Nu må vi se. Sådan der. Så kan vi godt sætte den her på plads igen. Fordi jeg synes, den her den er mega fed at køre i. Den kører eminent godt, altså. Ned med dem der, og så slukker vi lige den der. Sådan der. Det er bare sagen sådan en der. Hold fast, mand. Nå, vi skal have noget bånd på det her hejs herovre, tror jeg. Det bliver vi nødt til. Så skal vi lige have den her om. Sådan der, den der, og det der. Ja, det må være fint, det der. Den der kan lige nå derovre. Ja, det går nok. Den kan også lige nå. Har den fat i den anden derovre? Ja, det har den. Det der, det skal nok gå. Hvor godt. Ind i vores lækre lastbil. Jeg gider ikke gå ud i det her vejr her. Og vi lige starter den der, og så får vi lige trukket den der op en gang. Sådan, mand. Bum, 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 bum. I fremadgående gear. Og så får den noget speeder. Som man siger, der kommer ikke nogen, så kan vi godt trille hjem med det her. Og hey, jeg synes det der sne der, det begynder at lægge sig ind.
Altså. Må jeg lige blikke ud. Sådan der. Bum. Nå, turen går hjem af, og jeg ved ikke, skulle jeg lige få læsset, og hvad? Det, nu kommer toget også, mand. Hvor er det? Det er bare typisk, det der. Så sætter vi os ned og venter ved her foran, hænger hen over rattet der. Bum, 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 bum. Ja, ja, sådan er det jo. Det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Nej, det var da dejligt. Så får den noget speeder igen. Men jeg tænkte bare på, om jeg skulle jeg køre op og læse sten først, eller skulle jeg køre... Ved du hvad, jeg tror, vi kører hjem, og så smider jeg bare den her. Så kører jeg lige op og henter lidt sten, for jeg vil så gerne have gang i den der maskine igen derhjemme. Det vil jeg sådan se rigtig gerne. Vi skal lige se, om der kommer nogen der. Det gør der ikke. Det kommer der vist heller ikke nogen. Så kan vi godt trille. Der er der en mand. Tag der noget tøj på, kvinde. Prøv at se. Det er vinter. De har ikke en disse tøj på. Altså, jeg ved ikke, om de kommer fra Afrika, de der, siden de ikke fryser. Det er mega meget mærkeligt, det der. Jeg synes, det er hundekoldt. Jeg har også min store jakke på. Jeg skal dele ikke fryse. Det er helt sikkert. Nej. Ja, det kunne godt se ud, som om det der sne der, det ligger så. Men jeg synes, det er også, at det er noget overskyet ud. Det er bare ikke det, når der begynder at sne hele dagen og hele natten. Og så når man vågner i morgen, så vælter det ud med sne, mand. Eller så vælter det. Så ligger altså sneen på hele jorden. Det er det, jeg vil sige. Altså. Nej, jeg glæder mig ikke til, at jeg skal op og prøve den der skrammekast deroppe, vi skal op og grille lige med. Ja! Så går han jo bare komme med en ordentlig maskine ham der, i det der. Nå, vi skal ind her. Så er der en mand. Der kommer ikke nogen biler. Det vi har på her, det skal vi egentlig have ind på lageret alle sammen. Skal vi? Jo, det tror jeg egentlig, vi skal faktisk. Så jeg tænker, at... Ja, hvad tænker jeg lige her? Jeg tænker... Jeg tror, vi kan... Kan vi ikke bakke den her del over, tænker jeg lidt måske? Så kan den holde over ved siden af bilen over. Det der, det må være fint. Vi prøver lige at få den smidt af en gang her. Sådan, det spiller bare det hele her. Det kan jeg godt sige. I får lidt længere ind. Sådan. Af med den der, og så kan vi køre den her rundt her, så kan vi bare lige gøre den klar til at få koblet på, når vi har fået den læse engang. Jeg kan lige se, hvor holder den, den ligger derom. Det kunne egentlig også bare lige sådan, den er koblet på, men så vil det være meget smart. Sådan der. Vi slukker det her monstrum her. Og det kunne være, at vi lige skulle sørge for lys også slukket. Sådan der. Nej, der er mere lys på, mand. Sådan der. Så tror jeg, det er slukket, for så dur det. Så jeg kan også se sådan en dør for strøm. Det går altså ikke. Nå, vi skal over have vores, vores traktor, som vi ikke har kørt i et stykke tid. Der står vores vejlemand ind. Og så skal vi dele mig op og have... taget et lille sten, så vi kan få smidt det i maskineriet herom. Det er simpelthen nødt til, altså. Ja. Nå. Det er dejligt, man har den kæmpe lager her, hvor der bare er tørvand. Og I skal slet ikke tænke på, om den her den er beskidt eller ej. Vi får lige åbnet døren her. Nej. Op i den der. Så skal vi have drejet nøglen. Sådan der. Og vi skal have lukket døren. Hvis jeg kan ramme, sådan der, og så er det bare for, nu er det det hele på, ikke? Der er, jo, der er både slanger og det hele på, så det er dejligt. Så tager vi vores lækre Mercedes-traktor her, og så kører vi op til, hvad hedder det, den der skrammel, vi skal op og køre i. Den kommer ikke noget tog der, sådan der er, så kan vi godt blinke her. Yes, man, mega godt. Nå, men jeg tænker, at vi ses, når jeg er ved at være derovre.
Så er vi delt med hop af. Bum, så skal vi lige åbne den der bum der engang. Jeg vil lige starte med døren engang, sådan der. altså. Nå, det bliver mega godt det her. Haha, hvor godt, mand. Nej. Nå, vi skal op og få gravet her. Op i den her igen. Sådan der, vi må lige lukke døren. Så får den noget gas deroppe af der. Og de der bum der, der er noget med, at... Nej, det var der ikke. Nå, jamen så kører vi bare. Og vi skal jo heroppe af og tænke, hvis nu vi kører rundt og holder, fordi Volvoen, den holder jo klar derovre. Så tænker jeg, hvis lige jeg kommer rundt her, kan jeg så ikke nå at komme op der. Wow. Godt, der er kræfter i den her mærser her, dog. For del, mand. Vi skal se, vi skal lige have bakket lidt der engang, tænker jeg lidt. Så kan vi lige få den lidt derovre af. Må ikke det er nogenlunde... Ja, det der, det var ikke så godt, tænker jeg lidt. Vi prøver lige en gang til. Bare så vi ikke lige kører ind i den der. Jeg gider ikke at erstatte den der maskine der. Det kommer aldrig nogensinde til at ske, jeg skal erstatte sådan en. Det der, det var måske lige for tæt på, kan man sige. Men vi ramte ikke heldigvis da. Det der, det må være fint der. Altså, nå, den kan godt stå og knurre, fordi bliver der ikke koldt henne. Men jeg skal bare lige have lukket døren engang. Sådan der. Nå, lad os komme om og få prøvet det her store skramle. Jeg hader det mærke der. Men der er ikke andet for at komme i gang. Så jeg jumper ind i den her gang. Så skal vi bare starte den der. Nå, vi må se om det her, det kan lade sig give sig, hvad man... Nå, vi skal... Den der, det er den der, den der, den der, der, der. Så er der noget med, man kan... Der rute sig på den der, det kan være den... Ja. Og den kan dreje den der vej rundt, og det må vi se, om det er noget for mig. Nå, vi prøver, om vi kan ramme op i her. Wow. Det skulle vi jo helst gerne kunne, jo. Jeg holder lidt... det kan jeg godt sige, jeg holder lidt tæt på, ja. Skal vi ikke lige se, om vi kan bakke den her lidt længere væk, tænker jeg lidt. Nu skal vi ikke ryge ned her. Det er med ikke ryge ned her. Upski. Sådan der. Får vi lige grave ud her. Må ikke det der, det er lidt bedre der. Det tror jeg faktisk, det er. Nå, men der er ikke andet for at få fyldt op i her. Som man siger. Åh, det der, det skal nok gå. Det tænker jeg i hvert fald. Skal vi lige være nede der. Jeg synes, der kommer noget vigtigt i hvert fald. Ja. Det er ikke fordi, den kører særlig hurtigt, den her. Men er det fordi, jeg er ramt ved siden af et om? Ej, det kan jeg næsten ikke tro. Det kan jeg næsten ikke tro er sket. Nå, den der. Nå, men den kan da i hvert fald grave. Det er ligesom det, der er det vigtigste. Jeg ved ikke, vi skal nok ikke bruge så forfærdeligt mange skovl her, fordi den kan dele med hurtigt. Der er jo imod ikke været 3200 liter i den her skovl her. Sådan der. Der kan godt være noget mere i hvert fald. Sådan der. Nu lige prøve at få bare lidt mere herovre. Sådan der. Ja, det er ikke, der kan ikke være den her skovl, men nu ser vi, hvor meget der kan være. Nå, det var... Det var også, hvad der kunne være den der. Hold fast, mand. Men okay, vi skal også bare lige bruge en enkelt spand af det her. Eller trailer, tænker jeg. I hvert fald lige til at starte med. Nå, vi får slukket den der igen. Sådan der. Og så er det bare ud. Ja, det gik jo egentlig meget godt, men... jeg hader det mærke der. Jeg kan ikke klare det. Nå, vi må op i den her. Der er dejligt varmt inde i min Mercedes her. Lige en døren der, sådan der. Så kan vi godt få lukket for varmen her, så vi kan komme derud af. Sådan der. Nu skal der det med trækkes her. Der er læs på nu. Hvor godt, mand. Nå. Jamen, der er jo ikke andet for, og hvor delen af vejen den er herovre. Ej, det ligger sig sådan. Det er begyndt at ligge sig det der sne nu. Altså. Jeg vidste det bare. Nå, vi må hellere få lukket lågen herude. Hvis ikke den selv lukker, jeg synes, der var noget med, at den godt selv kunne lukke, når man var kørt igennem. Men det kan den så åbenbart ikke alligevel.
Eller også er det bare mig, der har... Ja, det ved jeg ikke. Det er, godt, det er mig, der måske har installeret den forkert. Det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg tør ikke at gå fra den, uden vi lige får lukket for den. Jeg lige har fandt ind. Der er den der. Bum, mand. Sådan. Nøj, hvor godt. Vi kører der ind i den her igen. Og så går turen del mere, mand. Kom så. Ja, ja. Nå, det var delt med godt, vi fik lige prøvet den der op. Men jeg synes bare, der var ligesom om, der var et eller andet galt på den der yderarm der. Wow, nu skal vi huske, vi har læst på her. Det er altså ret så vigtigt, skulle jeg lige til at sige. Jeg synes bare, der var lidt med den yderarm der oppe på den gravmaskine der, men jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg må lige huske, at vi tager det altså lige stille og roligt her. Sådan der. Så vi ikke kører galt eller noget her. Det er ikke... Lige pludselig så er der garanteret også småklatter et eller andet. Nu skal vi lige igennem det der skilte der, og vi skal til højre. Jeg er lige sikker, hvor der ikke kommer nogen sådan der. Nu skal vi jo ikke køre den anden vej mere. Det kan jo godt være, at vi skal køre den anden vej, men ikke nu, når vi skal have det hjem i hvert fald. Ikke nu. Og med smerseren her, den kan jeg altså godt mærke, der er... der er læst på. Nøj, 19.200 liter sten har vi med. Og det er jo egentlig fint nok. Det er jo egentlig fint nok, jo, kan man sige. Nå, jeg kunne vide, hvad jeg skulle også have hørt Eddie, hvad han skal have. Jeg skal lege den der Volvo for det. Jeg gider ikke at give ret mange penge. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Vi skal til venstre her. Og der er meget skarpt her. Nå, den der. Der er myteskært. Så kommer der også en bil. Ja, det er typisk jo. Kom så op, Basse. Det kan ikke tage så lang tid, det der. For del, mand. Ja, ja. Sådan er det jo. Skal vi... Nej, vi skal ikke ind den vej der. Vi tager den heroppe. Bare. Vi kan tage den bagerst op. Der er meget vægt på. Jeg kunne godt have brugt noget mere vægt ud foran, selvom jeg har en betonklods på derude. Eller en vægtklods hedder det. Det er ikke beton. Men nu kommer der ikke noget tog, vel? Nej, det kører vi bare. Og hvorfor læser det her om på jorden? Simpelthen. Wow. Den kan lige sige ligesom om, at der mangler lidt... den bliver trykket lidt mere ned på... den anden side der. Se, hvor skal vi læse det her? Hvor er det nemmest til den, der læser det af? Hvis nu vi læser det af her. Det er omkring, tror jeg. Det må være fint, det der. Så går der lige et halvt år ind, den der trailer der. Den får åbnet op dommen. Men den kommer lige om lidt. Bare vent og se. Prøv lige at køre lidt forsigtigt fremad her til at starte. Lige for læse det hele af. Sådan der. Det er noget at komme rundt der nu, uden at ramme ind den der. Ja. Vi giver lige noget gas, gør vi herovre. Ja, ved du hvad, vi kan også bare... Skulle vi ikke bare køre den helt ind, det tror jeg egentlig. For vi kører kun op og tager et enkelt liste op, nemlig. Vi kan egentlig lige få bakket den her over til væggen derovre, tænker jeg. Og hvad, vi skulle have ham her holdt ind og stå over, måske. Sådan der. Nu rammer vi ikke derude. Nej. Lige være lidt forsigtig, når vi skal bakke derover. Så der ikke lige sker alt for meget. Hvor langt er vi nede fra dernede? Jeg ved, kan jeg ikke lige se, men vi kan lige rette den lidt op, sådan der. Der er et pæstykke dernede endnu. Sådan der. Det der, det må være fint der. Vi lige åbner den her. Så får vi den her stoppet. Så er det bare ud af den her. Og så lige har lukket døren igen der. Den der, sådan der. Der er jo lang plads endnu. Ja. Nå, det går nok. Nu skal vi lige over have den der gummihjul. Og så skal vi, hvad hedder det, så skal vi lige have læsset.
det der sten der, op i maskineriet herovre. Gud, det var ikke bare at holde op med det sne der. Altså. Ja, ja, sådan er det. Op i den der. Og den får vi lige startet derovre, sådan der. Så er det del med om, og wow, skal lige have den i fremadgående. Nå. Så. Får vi noget sten i den der. Og nu må vi jo lige køre op i her. Det skal nok gå. Det er dejligt, vi får gang i den her igen også. Jeg ved, der ligger lidt i den af det der jernmalm der, men det må vi lige tage på et andet tidspunkt. Vi kan lige så godt gøre, så klart helt lidt, vi kan køre op med den. Det ville være det smarteste, jo. Se, hvad har vi her? Vi har vel en... Åh, der må der være en del skov, vi lige skal have fyldt op med her i hvert fald. Det bliver... Jeg håber, at jeg fik tømt hele traileren. Gjorde jeg ikke det? Åh, det tror jeg, jeg gjorde. Sætter ind på os. Jo mere vi lige kan få vind i skoven, jo hurtigere kan det ryge ud af. Det siger jo ligesom sig selv, jo. 6 ture her. 6 skovle, det er med omkring 18.000. Det er måske også kun 5 skovle. 5. 4 hele skovle, og så en chat i den sidste skov. Tænker jeg lidt. Jeg tror, at det passer med... Vi har jo 3.600 liter i skoven her til... af gangen, så... Og lige skål, ja, det kan godt være, det er bare mig, der ikke kan regne. Jeg ved det ikke. Det ser vi. Bare vi får det helt op i, så det deler mig også godt. Sådan der. Jeg har lige skulle tage den herovre fra en gang. Sådan der. Ja, der er lige til lidt mere end en hel skov der. Nå, der er det. Det er ikke noget at gøre ved. Men bare vi får det op i. Wow. Så lige det sidste der. Så skal vi om at have læstet det der til fabrikken dernede. Wow. Ja, det var ikke så godt kørt. Det var faktisk ikke så godt kørt, det der. Hvor har vi den der helt nede, sådan der? Eller er det bare mig, der ikke lige kan se her, det er, fordi det er lidt ujævnt her, men vi prøver lige at tage det om på den anden side af. Og der, der. Det der, det hjælper lidt, tror jeg. Så tror jeg, vi fik det hele med. Kan vi ikke lige grejle den deroppe i det? Fik vi ikke det hele? Jo, mega godt. Nå, af med det her også. Så er der en der. Så kan den dele med bare få kørt det der igennem der. Og dele med lækkert det der. Nå, vi smider lige ham her indenfor. Fordi det er sådan set det bedste, tænker jeg lidt. Så kan vi lige få bakket den over, det er egentlig fint nok, at den her, den holder yderst, tror jeg. Jeg tror, jeg kommer til at bruge den her mest, nemlig. Og den der ned ved den der. Det var lige lidt meget. Så stopper vi den, og vi ser ud. Bummelummelum. Mega godt. Yes, mand. Hej, det var dejligt. Nej. Nå, vi skal lige have lukket den der. Skal vi have noget ind her, eller... Nej, det skal vi faktisk, jo, senere. Altså, ja, sådan er det jo. Sådan er det. Det kan være, at vi skal tage vores vejdemad med også her. Den står lige henne i hullet her. Den skal vi jo ligesom bruge. Det ville være smart. Sådan der. Så må vi lige også tænde denne gang. Så kører fuldt over. Nå, vi skal... Wow, vi tager lige den her vej her. Jeg tænker, at vi får lige læsset det, vi skal op med i hvert fald. Så kan vi køre hjem, og så kan vi få læsset det der over af bagefter. Jeg skal ikke bruge noget af det der. Jeg skal have nogle lange planker. Nu skal jeg have en... hvad skal vi have? Jeg tror, vi skal have 3 paller af dem. Og vi
lige til en lyse. Bum, vi har sådan en smart fjernbetjening til det. Det er altså lækkert. Ej, hvor er det lækkert med sådan en lager her. Hold nu fast, vi må lige åbne bunden herovre. Og den der dejligt med træpiller, mand. Nøj, det smider bare altså. Virkelig, virkelig glad for det der. Det må jeg altså sige. Nå, vi skal vi... Ej, ved du hvad, vi tager dem indenfor. Vi skal have nogle lange planker, det er dem, der står i midten her. Altså. Vi skal have tre paller her. Jeg tænker, at vi kan lige lave den der trick der, med lige kører den der lidt ud, så vi sådan... Kan jeg nå op og tage den der? Jeg vil helst godt lige... Wow! Nå, den der. Jeg vil helst godt kunne lige køre med en i gangen, fordi... Det kan godt ende galt, hvis man gør det på en anden måde. Så nu kan vi sætte det her helt op. Kan vi ikke det? Derovre. Ej, hvor trænger jeg til snart til at komme til maler. Men det bliver ikke i dag. Altså, der er ingen grund til at male det. Det er kun min far, der synes, det skal males. Han synes så meget. Kan vi lige ramme de der valgafslag under der? Som nogenlunde i hvert fald. Sådan der. Og vupti. Det er altså dejligt med bare at kan køre ind for sit lager og tage nogle varer, når man skal bruge. Hold nu fast, mand. Det var dejligt tørt og det hele. Det er lækkert, mand. Mega lækkert. Sådan der. Vi har en mere, og så skal vi over have to paller med det der metal der. Det kan vi bare overhente med den her. Det kan vi lige så godt. Det kan vi lige så godt. Vi kan lige se, hvor har vi den her gaffel henne. Den skal lige lidt ned. Det er, mand. Se, det var den tid her, tror jeg. Ned med den der. Upski, mand. Sådan. Vi lige tror lige der sammen igen der. Det kan være nogle af jer, der falder over. Den her. Det er sådan en... Det er sådan lige sådan en lille flyvehop, den der. Nå, to af dem herovre. Ja, der bliver jeg også nødt til at køre to gange, fordi jeg kan ikke... Løft to. Men jeg kan godt trække to. Men ved du hvad, vi skal være på den sikre side, og skal vi lige prøve. Bare godt tænke mig at få den lidt længere ind på, måske. Eller hvad? Vi kan godt prøve at se, hvor langt vi kommer med den her. Ja, ved du hvad, vi kommer ikke ret langt. Det gider vi simpelthen ikke prøve på. Altså. Jep. Up. Giv sådan der, mand. Den kan vi sætte op på den side, om tænker jeg. Det kan være, at vi lige skal prøve, om vi kan rykke den lidt. Det er sådan noget sådan der. Kommer den ikke ind for den der? Ja, det var måske lige voldsomt langt nok ud. Vi kan ikke lige prøve, om vi kan skubbe den en lille smule. Sådan der. Det var meget bedre, det der. Så henter vi lige en mere, og så er det sådan set det, som vi skal ned med. Og så kan de jo komme lidt i gang dernede igen, jo. Der er jo også om at få fjernet det der stol inden, så jeg kan bruge det til en eller anden. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge til det. Så får vi lige vandt skuden her. Ja. Oh, ja. Jeg tror også, jeg skal ned og have snakket med Edi en gang også på et tidspunkt, når jeg lige får tid. Der er lige nu. Nej, jeg vidste, der kom sne. Jeg vidste det var. Nå, men jeg skal ned og snakke med Eddie, fordi der er lige nogle ting, jeg skal have spurgt ham om også nemt.
Det tænker jeg lidt, at det bliver lidt nødt til os. Så. Nå, men der er ingen grund til at køre det der, den her for langt væk. Vi skal lige sætte det der af derovre, men jeg tænker, at vi kører lige den her ind, så er det sådan der. Ned med den der, slukker vi den, og så kan vi godt lige, jeg vil godt have lukket min port her, inden vi kører nogen sted. Nå, den der. Så ud herover, det var ikke der, det var herover døren var. Jeg skal jo lige kunne huske det jo, ikke? Så. Bum. Så skal vi have noget bånd på her, fordi vi skal ned med det her. Sådan der. Og sådan der. Og den får en der. Og den får en der. Det der, det skal vi lige give den en mere der. Sådan der. Det der, det ser også fint ud. Og den der havde vi fået klikket på. Ja, mega godt. Og ved den her, så får vi den startet en gang. Og vi får lige troet banditten op dem. Sådan, mand. Nej, det bliver de nok glade for, at de lige får lidt dernede det her, tænker jeg lidt. Så kan vi godt trille. Nu skal vi altså lige passe på, fordi nu er det garanteret blevet småklat igen, det her. Altså, den her sne her, den kommer, og den går, og den kommer, og den går, og... Øj, for det tæt. Det er ikke noget gør, ikke? Ej, klar godt. Det er mange nu. Kommer der noget to? Nope, det gør der ikke, så vi deler med ræset afsted her. Vi skal højere. Der. Vi ses nede ved fabrikken. Ja, så nåede vi også hernede af, og vi skal, der kommer ikke nogen heldigvis, vi skal ind her bagved, og så skal vi have læst af, men jeg skal lige ind og snakke med dem en gang, det bliver jeg ligesom lige lidt nødt til i hvert fald. Vi tager den hele vejen udenom en bue her, så stopper vi lige her en gang, sådan der. Den her kan vi lige stoppe også. Sådan der. Nå, jeg skal ind og snakke med ham, og så skal jeg have læst de der varer af bagefter. Det bliver jeg nødt til. Flot dør, han har fået lavet der, det må jeg sige. Nå, men det er jo altså sådan, at skovhuggeren han faktisk er færdig. Fordi klokken er mange. Og vi har jo fået lavet lidt i forskelligt, så jeg skal læse det af, men jeg skal lige ind og snakke med ham herinde først. Om nogle ting, og det er jeg ligesom lidt nødt til. Men... Skovhuggeren siger tak for den gang. Håber I nyt afsnittet. Og skovhuggeren han vender selvfølgelig tilbage. Kan I have det rigtig, rigtig godt. Hej hej.